Hej, jeg hedder Alexander Francis, og jeg er en del af Møn Golfklubs baneudvalg. Vi i baneudvalget har blandt andet drøftet nogle helt basale etiketteregler, som vi mener vores medlemmer og gæster i de fleste tilfælde glemmer at udføre. Kaster man blikket på vores bane, har vi jo en smuk en af slagsen. Nordet kan man næsten se hele vejen rundt på sin golfrunde, og vores få, men hårdt arbejdende greenkeepere gør det meget svært for os at klage over banens stand. I sidste ende kan man faktisk kun pege fingeren på os selv, da det er vores handlinger på banen, der laver det irriterende og unødvendige skader. Baneudvalget har derfor valgt at lave denne film for at påpege de 3 vigtigste etiketteproblemer, vi har her i klubben, og vise, hvordan vi kan rette op på de her problemer, og i sidste ende være med til at bidrage positivt til banens tilstand. Det første problem, vi vil tage fat på, er, at vi skal huske at rive efter os selv, når vi har været i bunkeren. En af grundene til, at vi skal huske at rive efter os selv, når vi har været i bunkeren, er blandt andet på grund af de fodspor, vi efterlader. Der er ikke noget værre, end at komme op til sin bold og se, at den ligger nede i et fodspor. Og tit, så kommer det ikke særlig godt slag ud af det heller. For det andet, så er fodsporene jo også utrolig grimme, som I kan se. Så husk at rive efter. Når vi så skal rive bunkeren, så skal vi altså gøre det ordentligt. Og der er der en speciel tommelfingerregel til, at man kan huske. Og den lyder altså, at man skal slutte af med et skub og ikke et træk. Og jeg vil så vise jer, hvorfor. Hvis jeg nu trækker riven, så efterlader jeg nogle spor i sandet, der ikke er særlig lækkert at ligge i. Derfor slutter jeg af med et skub for at fjerne rillerne. Og sådan kører man altså videre. Man trækker og skubber en gang. Trækker og skubber. Og så vil vi altså se en fin revet bunker. Når vi så har revet bunkeren, så er det vigtigt, at vi placerer riven rigtigt. Det mange gør, det er, at når de har revet, så placerer de riven, sådan så bolden ikke kan løbe igennem, og så ligger den altså under riven. Og det skaber vanskeligheder, når vi skal flytte riven, og det kan medføre strafslag og sådan nogle ting. Så det optimale vil være at lægge riven på en sådan måde, at bolden den ligesom kan løbe frit gennem riven, og på den måde kan vi få et optimalt leje. Et andet sted, hvor mange golfspillere de går galt, det er i forhold til at gå rigtigt ind og ud af bunkeren. Når folk har slået til bunkerslag, så det første de gør, det er, at de går op på den høje side, altså de går op ad kanten. Og når de gør det, så kan de ødelægge kanten i det, de presser. Og det skader altså banen. Så det optimale vil være, når man har stået sit bunkerslag, og gå ud på den lave side, altså herude for eksempel, hvor jeg ikke ødelægger nogen kant. Det næste problem, vi vil tage fat på, er, at vi skal huske at lægge vores græstørv på plads. I forhold til græstørv, så skal vi altså også huske at lægge dem på plads, fordi der er en række problemer, der medfølger, hvis ikke vi gør det. Ligesom med fodspor i bunkerne, så kan vi altså også komme til at lægge rigtig grimt i fairwayen, når folk eksempelvis glemmer at lægge deres tørv på plads, som er tilfældet lige her. Her lægger min bold ned i et hul, og jeg har altså ikke lempelse herfra, og jeg skal slå den, som den ligger. Og det er altså også virkelig irriterende. Når vi har slået en fin græstørv op, så skal vi huske at lægge den på plads igen. Og min ser så sådan her ud. Og når vi lægger den på plads, så skal den ligge i slagretningen. Så det vil se sådan her ud. Og så tramper vi på den. Hvis ikke jeg havde lagt den her græstørv på plads, så havde det altså forsinket græsset i at vokse ud igen. Og det tager altså mindst 14 dage, før det gør det. Og nu når jeg har lagt den på plads, så vil det tage en dag eller 2, før det er normalt igen. Og sidst, men ikke mindst, skal vi jo huske at rette vores nedslagsmærker op. Vidste du, at golfspillere i gennemsnit laver 8 nedslagsmærker per runde? Ganger man det her tal op med trafikken på vores bane, jamen så bliver der altså spillet 15.000 runder om året. Det giver altså 120.000 nedslagsmærker på vores bane, og hvis ikke vi retter de her nedslagsmærker op, så kan det altså skabe vanskelige problemer, når vi skal potte. Man kan så spørge sig selv, hvorfor skal vi rette de her nedslagsmærker op? En af grundene til, at vi skal gøre det, er fordi, at de her nedslagsmærker kan efterlade grimme ar i vores greens i form af små brune pletter.
som for eksempel de her, vi kan se her. Og det er altså ikke kønt. Et andet problem i forhold til det her nedslagsmærker er, at folk ikke ved, hvordan man retter dem ordentligt op, og det vil jeg så vise jer, hvordan man gør på den rigtige måde. Den optimale teknik, når vi skal rette vores nedslagsmærker op, vil være, at man tager sin pitchfork, man sætter den ind i kanten, og man trykker. Og det gør man altså hele vejen rundt. Og så lige med kønnen her, træder på den, og så er vi videre. Et sted, hvor mange går galt i den her teknik, det er, at de sætter deres pitchfork ned, og så skubber de altså rødderne op. Det er helt forkert. Vi skal ind og trykke indad. Så husk på ikke at rive rødderne op, og så tryk nedslagsmærket indad. Det er meget bedre. Noget andet, vi ser ret tit, er også, når folk de har slået en lav bold ind mod greenen, og den anden er i forkanten, og så den løber ud af greenen, som for eksempel sådan der. Det mange så gør, det er, at de går direkte over til deres bold og spiller deres næste slag, og de har helt glemt det nedslagsmærke, de har lavet i forkanten. Så selvom jeg har slået en lav bold, så laver den altså stadig nedslagsmærker, og bare fordi bolden ikke ligger på greenen, så skal jeg altså også rette deres nedslagsmærker. Greenkeeperne og vi i baneudvalget håber, at I vil tage opfordringerne i forhold til at undgå skader til jer, så vi fremover kan bevare vores flotte bane. Så husk at rive efter jer, når I har været i bunkeren. Læg jeres græstørv på plads. Og vær stolte af at hive jeres pitchfork frem, når I har lavet nedslagsmærker. Tak for jeres opmærksomhed.